kommer der en blok mere. Med Camilla. Ja, det er mig. Og Magda. Og nu skal vi ud og løbe. Nu skal vi ud og løbe. Kom så, Magda. Det var stærkt. Nå, vi er i Fåborg, eller Dianas, hvad man kalder det. Jack slags Fåborg. Det er der, hvor Helene hun bor. Ja, jeg bor her. Og jeg er hjemme og besøger hende til i morgen. Ja, med Magda, som også lige får besøg af hende. Yeah. Rigtig hyggeligt. Magda var. Og så vi er med Anders' hus. Se. Der bor med Anders, min søster. Og hendes mand. Og jeg har den her med. Mit nye kamera. Det her bliver en lidt lang video, fordi det har jeg sagt, at jeg vil. Yes, nemlig. Der er nogle af dem med Anders. Der bor de. Store hus. 3 børn. Wow. De har 3 børn. I kan høre dem. Hør. Ja, I kan godt høre dem. Og så kan vi op der. Vil jeg se hendes flotte ører? Er det ikke bare flotte? Og hun har lagt make-up på mig. De kan jo sige, at I stadigvæk kan se det, altså. Det kan I så ikke. Og hun har lagt make-up på mig, som I kan se. Se, så langt her er vi. Vi skal hele lang vej derop. Det bliver en lang video. Det er sgu lige meget. Vi er allerede på 1 minut. Nå, eller sådan noget. 2 minutter. Skal jeg filme lidt? Når vi kommer derop, Okay, så filmer jeg lidt om mig. så filmer hun lige sig selv, når vi kommer derop. For jeg synes også lige, at I lige skal lære mig lidt at kende os. Her ligger en båd. Sandkassebåd, hvad man kalder det. Jeg tror snart Magda er træt. Er du også ved at være træt? Nej. Det ser faktisk ret sejt ud. Jeg tager et billede. Jeg tror ikke et billede. Ja, lad som om. Nå, nu er vi snart heroppe. Kom en fugl. Noget I så ikke lige at se. Nej, det gjorde jeg ikke. Hold den hår. Dem hår. Sådan der. Så jeg har maling på mine længer. Er vi på vej tilbage? Ja. Det her har hun lagt på mig. Jeg er ikke bare god til det. Altså op. Sådan der. Når jeg kommer der til lygtepælen, så kan du optage. Så kan bloggen, Facebook, YouTube se, hvem du er. Yes, nemlig. Yay. Og jeg over den anden side. Kommer så her blomster. Sådan her ser Dianas ud. Rigtig lille by. Magda, du skal ikke gå ind foran mig. Hvor helvede da. Så. Victor. Herhen. Magda har så op. Se nu, der er blomster. Er de ikke flotte? Nu er det min tur. Ikke fingre. Nu vil jeg gerne fortælle mig lidt om mig selv. Jeg er Helenes. Det er mig. Jeg er Helenes hjerteveninde. Og vi ses med meget jævne mellemrum, vil jeg sige. Det er lidt svært at finde tid til det. Men når vi endelig er sammen, så hygger vi os. Du kan godt sløre den lidt meget, når du holder den. Ja. Og så, ja, jeg bor nærheden af Svendborg. Nu regner det. Så, ja. Så er det jo godt, vi er på vej hjem. Prøv at skrive, om vi er på vej hjem eller sådan noget. Det er det heldige nok, der er vi. Nå, men ja, så går jeg jo i en boks.
voksenskole, hvis man kan kalde det det. Nej. Ja, altså jeg er ved at finde ud af, hvad jeg skal nå. Men nu synes jeg, at I skal, at Helene hun godt må få ja, I ved. Ja, så får jeg lige min mobil igen. Dejligt. Der kommer en maske. Så går vi forbi sportspladsen, så Magne de kan løbe lidt løs. Okay. Det er hun så glad for. Jeg tror, hun er ved at være tvær. Er det hårdt. Se, den dingler. Nej. Det her, det er vores kælkebakke. Den store der. Rigtig, rigtig stor, men her faktisk er den så ikke lige så stor. Men det er den faktisk. Den er rigtig stor. Hvor er den? Lige der. Den store der. Er det der, vi skal? Nej, men det er kælkebakken. Det er derinde, vi skal. Okay. Lige forbi det der gule hus, der hvor Rikke bor. Kom on. Wow! Hun gider ikke løbe, hun står bare stille. Okay. Hun gider ikke gå med dig, når du løber. Nu vil hun. Og hvor løber Magne bare stille og roligt. Man skal kalde det. Nå. Ej, så filmede du det ikke engang, gør du? Nu gør jeg. Og jeg er hen. Nå, nu smutter jeg snart. Når hun kommer herhen, så smutter vi. Hvad? Vi smutter. Gør vi ikke? Hvad? Smutter vi? Du skal lige filme mig. Hej. Vi ses.